Ja, hæ? Hvad så? Hvad så? Nej, ikke så meget. Hvorfor du skulle have mine penge? Jeg har ikke nogen penge. Nej, jeg vil gerne mine penge nu. Jamen, jeg har ikke nogen penge. Nej, jeg vil gerne mine penge nu. Jeg har det her. Nej, ikke den der. Jeg vil gerne have iPhone 5. Jamen, jeg har ikke nogen iPhone 5. Du kan få den her. Nej, den der er de dårlig. Den er sgu da pissegod. Nej. Prøv nu at se. Nej, den der er de Sony Ericsson. Det er ikke min iPhone 5. Okay. Den er næsten lige så god som iPhone 5. Nej, du lever mig. Nej, nej. Dengang, hvor de lavede iPhone 5, der tænkte de på denne her. Nej, nej, nej. Giv mig en pen. Nej. Jo. Nej, jeg kunne min pen. Nej.